Og så vil jeg også sige, at når man bor i lejlighed, som jeg gør, og ikke har en have, ligesom du har, yes. så er der altså et eller andet over det der med at gå ned i sin baggård fra sin lejlighed og begynde at skyde, hvor alle kan høre en. Jeg har følt det som værende en lille smule grænser at det <laughs> At stå dernede. Det, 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 jeg vil sige, selv i vores baghave, der er, der er, vi har prøvet at holde det til sådan en halv timers mm. leg af gangen, fordi at, at der... altså Jeg vil sige, den her... Den larmer lidt. Og det. den her... Den larmer ja, også lidt. Det er en så hæftig lyd. Det, der, der er, der er, man skal helst, øh, jeg vil sige sådan, for, for naboerne, så skal man helst være lidt væk fra det. Prøv at høre. Øh, vi skal snakke lidt om nogle gelblaster. Og vi kan ikke skjule det. Jeg vi tror, kan, det, hvis man ser det her billede lige nu, så... Ligner, ligner det... Uh, gel, det her program er sponsoreret af gel Blaster, Det er det så ikke. <laughs> Nej, det er det ikke. Det kan, vi, så full disclosure, skal jeg sige. gelblaster, de har, de har sendt os alt det her. Ja. De har sagt, hey, vi har I ikke lyst til at kigge på det her. Mm -hmm. Og så, sag, så var vi ude og prøve det faktisk, ude hos Jailblaster. Uh, ja, for var, vi var sådan lidt... Vi, vi vil da godt lige se på det i hvert fald. Vi var lige ude på en lille tur, sådan ja. en, lille, en lille eksplosion. For, ja, for at se, hvad det var for noget. Ja. Og, og efter at have prøvet det, så var der ikke nogen tvivl om, at det... Vi vil rigtig gerne snakke nærmere Vi måtte fortælle jer om det her, fordi jeg må indrømme, jeg har ikke engang set så meget som reklame for det her før, at vi tog ud og prøvede det, men du jeg havde, det. Ja, fordi at jeg, øh, jeg har familie, der bor i USA, mm -hmm. og, øh, og, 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 jeg kan huske, efter en af de gange, jeg tror det var efter vi var over i påsken i år, og besøgte dem, og efter jeg kom hjem derovre fra, så var det ligesom om, at min algoritme havde fundet ud af, at jeg har lige været i USA. Ah. Så den viste mig alt muligt. Øh, USA-stof. Ja, ja. Og så viste den mig sindssygt mange gelblaster-reklamer. Ja, ja, fordi det er blevet ret stort derovre, fornemmer jeg. Altså uden selv at have været derovre og lavet en måling, så fornemmer jeg bare på vandrørene, at der er meget snak om at det her. Det Og, og det de, fylder. Har, de har nogle sjove samarbejdspartnere derovre også. Jeg øh, kan huske, at der er en, der laver øh, et, et comedy-show, der hedder Kid Tony, hvor at nye up-and-coming komikere, man aldrig nogensinde har hørt om før, mm -hmm. de kan få lov til at komme op og lave to minutters comedy okay. i sådan et kæmpe live show, som, som uh, en, der hedder Tony Hinscliffe, kører, og han havde Blaster stående på sit bord, fordi de havde sponsoreret ham Nå, noget okay. i det afsnit. <laughs> så så de, de, de er ude med riven, så at sige, ude mange steder, ja, og, ja. og nu er det så kommet til Danmark. Ja, det er jo også fair nok at, at kontakte os og spørge, vil vi kigge ja. på det her, øh, og så, har, så kan vi jo sige nej, hvis vi ikke synes, det er værd at bruge tid på. Men lige med det her, der vil jeg sige, det, det, har fanget mig. Jeg, jeg blev godt overrasket over at få det i hånden og, skyde med det, da vi kom derud, fordi det, det river noget mere, end jeg lige havde troet. Det er så sjovt. Ja? Altså, øh, øh, siden at vi fik det hjem, der har jeg ikke lavet andet end at rende rundt med mine unger ude i, i haven og plukke hinanden. Det ja. er, det, vi har virkelig, virkelig haft det sjovt med det. Ja. Det øh, kan jo øh, være, at vi lige skal sådan pointere, hvor det ligger henne på skalaen, ikke? fordi at der, er, øh, altså der er jo paintball, som, hvor altså, de er der baner til det, og det yes. er jo ikke paintball, det Nej. her. Og så er der øh, Ja, hvad skulle man ligge i den anden ende? Så er der... Der, har, der er hardball også. Ja, der er hardball, øh, øh, og der er, er skumfid, skumfidus, og man skyder med sådan nogle ja, skumfidus. Ja, uh, guns og, og sådan noget, ikke? Ja. Altså. Det her, det ligger sig lidt mere til... Det hedder fra 14 år og op, ikke? Yes. Så det er sådan noget, det, det gør ikke ondt, men øh, man skal det også samtidig... Gør, ja, ja. Nu har jeg prøvet at skyde mig selv på Hvis med det bliver. Ja okay, hvis man diskuterede ja, okay. sigter på sit eget lår og skyder. Selvfølgelig. Og, og jeg vil sige også, øh, øh, jeg legede noget skyde til måls med min søn, hvor at øh, hvis man ikke ramte målet, jamen så måtte den modstanderen skyde en i ja. øh, i, øh, <laughs> i, øh, i kærlighedsfættet her siden. Ja. Og det var lige meget om det var med pistolen eller det var geværet, så sved det. Okay, men i stod også tæt på hinanden, tænker jeg. Det gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Øh, så, men ja, så det, det, altså det de slår hårdt nok til, at, øhm, at man kan mærke det. Mm, men der, det var jeg opfordret til. Eh, lad være med at skyde på hinanden. Hvad for er det noget? Sagt, klart og tydeligt, det skal man ikke gøre. Altså, det, det lyder... Det, det er det første, vi er over. Det var vi rendt over. Disclaimer. Altså, Hvorfor tror du ellers, man får sådan en her små, en, hva'? Ja, men det er også rigtigt. Så man ikke kan blive ramt i ansigtet. Og det det er, den, den er faktisk ret fedt, den der. Så? Jeg tænker, hvis, hvis jeg var 14 år, ikke? hvis ja. vi spurgte tilbage til den gang, hvor man ville ønske, man havde haft sådan noget her... Ja der havde jeg været helt solgt på det her. Prøv altså, øh, at løbe rundt med de der masker på. Og... Nu var jeg jo, jeg, jeg elskede at spille hardball, da jeg var, da jeg var barn, mm -hmm. øh, eller teenager, øh, tidlig teenager. Og, og det her, det havde været kanon. Ja, simpelthen. Altså, virkelig. Fordi, de, de koster selvfølgelig noget øh, øh, våben, jeg mener, den her koster omkring en tusse, og den her er sådan noget en, en Ja det fem, sekunder. Eller otte eller 6. det må jeg lige få styr på. Ja. Øhm, og, og det er bare ikke lige så dyrt, som hvis du skal have nogle af alle de fede våben fra Hardball. Mm. Øhm, og, og så er det altså sjovere med sådan noget action sports som det her, altså, hvor at der, er, at der, der er jo lys i alt muligt. Prøv at se, når man tænder den. Ja. Så er der jo... Øh, jeg holder ikke fingeren på aftrækket. Nej, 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 nej. Der, jeg der, der kig... er, os, øh, jeg kigger også ind. med bare nysgerrigt <laughs> på farverne ja, der her. Er der er lys der og der, som bare er ret sejt. Og så har jeg jo... Der, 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 det, det fede er også, at der er alt muligt udstyr til. Ja med. Ja, du har sat lygten på. Den den har vi her. Det hedder en uh, Nova Spotlight, som man sætter på spidsen af. Så kan man lige, vores. hvad værder man? Mm -hmm. Så man kan se noget, hvis man er inde i et sted, der er lidt mørkt. Det synes jeg er ret sejt. og det kører på batteriet, som også ligger inde i i den her. Og den oplader via USB-C. Og den oplader hernede yes. ved USB-C, som også er skide godt. Det er smart, ja. sådan så man netop ikke øh, skal finde. <laughs> jeg har jo sådan en multioplader derhjemme, og der har de her bare siddet i konstant, ja, det er øh, fordi smart. at ungerne gerne har ville bruge dem. Ikke? Og de holder sådan en øh, pæn lang tid, synes jeg. Altså man, det er ikke sådan noget, hvor du skyder 10 minutter, og så skal den ligge i to timer. Eller... Jeg tror, at den her har jeg kun skyde udoverbrudt med i, altså hvor jeg bare har holdt aftræen inde, mm. i fire opfyldninger. Okay, det er meget. Så har den været tot. Så ja. den skulle til i Den mm. her, har jeg endnu ikke, mens vi har været ude og lege, kunne løbe helt tør. Øh, men det, der er smart, det er den her. Det er faktisk batteriindikatoren. Der kan du se, hvor meget batteri, der er tilbage. Ah oh, ja, ja, ja. Øh, og det er jo ret smart, ikke? Og så har den også øh, faktisk, hvis jeg lige tager den her af, så jeg kan jeg få den af. Mm -hmm. Ja, der sidder en lille knap dernede. nede. Åh, oh, ja. Øh, hvis man ser her, så sidder der sådan en lille del, så der følger faktisk et lille stykke værktøj med, hvor du kan skrue på, hvor ja. hårdt den skal skyde. Sådan en lille orange en her. Jeg tror faktisk, at jeg har, den, jeg sted. har den her over. Vi kan jo lige åbne op, så vi kan se. Øh. Oh. Mm. <laughs> nu fløjter alt muligt over det hele. Jeg tror, at min kaffe, den, den har fået gelblast. <laughs> Lad mig lige smage det, det, er også, det skal vi også lige huske at sige, at, at de her, de her uh, gelats, ja. som den skyder med, er jo bionedbrydelige. Lige præcis. Så, så det kan så, bare spyrer af ude i naturen. Øh, og, og selv kan man sige, hvis man kommer til at skyde et par kugler af her indenfor, hvor vi sidder, altså, væk i morgen. Så, så forsvinder det bare ligesom vand. Jeg tror, jeg, vil, jeg, jeg, jeg laver resten af det med den her på. Jeg er smager. ikke sikker på, at alle, der lytter til, hvad du har Lov, at sige, de kan sagtens æh, høre mig. sætter pris på det. Nå, men jo. jeg vil lige vise den der orange ting, jeg var ved at finde frem her. Det her, ja. det er en en eske, Det er den her øh, gun her. Og hvad man hvad man får med her, der får man simpelthen øh, sådan et stykke orange værktøj her. Det er den her, du snakker om, ikke? Der kan man tror, skifte... det faktisk ikke, det er. Det er det ikke? Nå, okay. Jeg tror, vi skal ned i den anden her. For Arh, at finde øh, et stykke. Der var S, der den var. der. der yes. var. Det er den her. Øh, der kan jeg, jeg kan lige vise det. Jeg tager den lige det. Så kan man skifte, hvor hårdt den skyder? Ja, bare... Du ved, hvis man nu lige synes at den gør lige ondt nok, ikke? Ja ja ja, ja. Så Og kan så man, så man lige kan give den, tage den her. Et, et twist. Og så lige dreje. Ja, det er kan smart. Kan kan se det. Ja. At der sidder faktisk en lille indikator herinde, mm. som når man drejer på den, jamen så, så drejer den nedad. Mm. Og det er smart. Det er rigtig smart. At, øh, det er lidt ligesom hopper på en øh, på en Gun, ikke? Og lige, lige ved siden af, ikke? på den her side, der vender over mod mig, der sidder der sådan en lille drejedems. Der må du også have lidt lige forklaring af. Hvad, hvad kan man vælge Jamen, det skal på jeg siden der. der? Der sidder tre indstillinger. Der mm -hmm. sidder øh, en indstilling, hvor der står hvor der en kugle, så skyder den én gang. Så er der en, hvor der står tre kugler, så skyder den tre gange. Mm -hmm. Og ellers så er der mange kugler, og så kan man bare blive ved. Og det er jo smart. Så er, der, så er det altså maskingevær, eller øh, øh, three-burst shot, mm -hmm. eller bare en kugle. Ja. Det kan jeg godt lide. Også ja. fordi, at øh, øh, hvis I, hvis, de her kugler holder ret lang tid. De her gelets holder rimelig lang tid. Man kan, jeg tror, det er op til tre måneder, kan man have dem liggende. Ja, i, det mener jeg også, at vi fik at vide, da vi var ude. og I den her. Ja. Op til, op til, til tre måneder, mener jeg, at de kan holde ja. vand. Hvis de ligger inde i den her med låg på. Mm -hmm. Og, øh, og når de men når de har ligget lidt altså i, i mere end et par uger ned i en så øh, så bliver det en lille bit smule tørre. Mm. Og der øh, så, så de har det, det kan godt have lidt svært ved at feed ned i geværet nogle gange har jeg lagt mærke Nå, til hvis de har ligget for lang tid. Ja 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 ja. Det man så gør det er det, at man lige skyller dem igennem en gang. Nå, så no de, de bliver fugtige igen ja, til ja. no problem then. Så hvis de har ligget lang tid så bare lige hæld noget vand vand mm, igennem, ikke? Smart. Men, øh, men hvis man ikke hvis man har glemt at hælde vand igennem, og man nu har taget ned på engen eller den for og ja. at der plukke plukke andet ja. ned. Så jeg har den nemmere ved at bare skyde single shot hmm. med lettere tørre gelets, end den har ved at skyde multishot. Okay, men det er jo meget godt tip. Det er meget, meget rart at vide, synes jeg. Fordi det, ja. det brugte jeg lidt tid på lige at finde ud af en, en af dagene, hvor vi var ude at lege. Jeg vil også lige sige, at nu fik jeg lige åbnet den her, som er pistolæsken her. Ikke? Ja. Når man åbner, så er det også værd at vide, at den kommer med sådan en øh, ja. startpakke her. Den, det, det synes jeg er meget fedt, at der kommer gelet, som allerede er klar ja. til brug, så, så man kan teste den med det samme. Fordi lige for at understrege det en gang, at... Øh, når vi siger gelets, som skal gøres klar og sådan noget. Ikke? Vi må heller lige forklare, hvad det går ud på, fordi de ser ud sådan her, når de, når de øh, er klar. Ja, når, der er, når de er fyldt med vand. Men så før det, hvad, hvad er det så, man gør der? Jamen, det skal jeg jo fortælle. Men, øh, man køber de her små pakker her. Mm -hmm. Der er 10.000 gelets i. Ja. Det, er, det svarer til sådan en her fuld. Ja. Men de kommer altså, og er ikke større end sådan her. Dem, der kender øh, det legetøj, der hedder øh, Orbeez. Øh, Orbeez. De har prøvet sådan noget her før. Uh -huh. Og det er det er simpelthen sådan nogle øh, små, små polymerkuler, små polymer øh, ja. øh, sfærer, som når du hælder vand på dem, ja. jamen så bliver de så fylder de sig så ligesom op til en specifik størrelse. De er de mindre end orbis, uh -huh. var. Men de fylder sig op til en specifik størrelse, når de er nået en specifik størrelse, så stopper de med at vokse. Uh -huh. Så hælder du vandet ud af den her. Det kan du heldigvis meget nemt. Det, den er faktisk skide smart, den her. Ja. Øh, jeg kan huske, at det var ude, så havde de givet os en med, faktisk et, har du en til, at du kan os <laughs> med, fordi den ser ret smart ud. Ja, det er jeg virkelig smart. Har, jeg, har, det har været et godt sendt, når, når, når jeg skulle lege med ungerne, at vi har haft sådan en her. Ja, for det skal lige, øh, så kan man lige, så kan man lige tappe, for det første tappe vandet ud, Ja. Så der ikke ligger vandet i, så man ikke får vand ind i mekanismen her. Præcis. Men du kan også tappe kuglerne ned i din, øh, i din beholder her, ja. og så skrue den på. Ja, ja, ja præcis. Ja, ja, det er, det er død lige at fylde dem der op. Ja. Det tager to sekunder. Ja. Øh, men, men og det tager cirka to, to og en halv time yeah. så, så er de gået fra at være så små her ja. til at være den størrelse som der er nu. og det er sgu meget godt altså. ja. så man skal, æm... man skal også bare lige vide at man skal lige sætte tid af til en kamp Altså hvis ikke du allerede har lavet yeah, gjort dem yeah. klar. Du, du skal du skal, vide, hvor, du skal planlægge kampen yeah. så meget, at du har, du har de der par timer til at lige at lave nogle gillettes. Nogle mm. Men altså, mm. du behøver jo ikke have sådan en her for at lave dem. Du kan også bare gøre det i en spand, eller ja, en ja, mackerel-skål for den til at skyde, yeah. kan man lave dem i. Ja. Øh, og så skal man bare huske lige at få vandet fra, fordi til, så, så fine som de her våben er, så kan de altså ikke tåle vand nede i maskineriet her. Jeg, jeg, vil det være, jeg, jeg henter lige en skruetrækker, Christoffer, yeah. fordi at jeg vil prøve at skrue den her øh, pistol her fra i den. Jeg skal lige sige, at den kan også skyde både single og automat fire, mm -hmm. som er ret sejt. Øh, den skyder ikke helt lige så hårdt som geværet, det vil jeg lige hurtigt sige, men den, den skyder hårdt nok til, at man kan mærke det. Ja, det kan man. Jeg sætter lige låg på den her. Yes. Må så jeg billig. ikke lige prøve, inden du sætter låg på den der, ikke? Jo. Jeg kan lige prøve at hælde et par stykker okay. her i min hånd, så jeg lige kan fornemme de her, fordi det er så... De er nogle glatte sådan for bitches, så siger ja, det, det bare. Det er det. Øhm, svært at illustrere for et kamera, men det er sådan nogle bitte små øh, nærmest som bær. Øh, og man kan, man kan prøve jeg prøver at klemme på dem, men de smutter sådan væk. Og man tænker, at de er lavet af plastik. Man tænker, at det, det må være en anden form for sådan, ja, plastikkugle. Det føles lidt sådan. Men de skulle jo være fuldstændig bio og bliver til sådan noget mush. Noget grød af en art, som så forsvinder og bliver ja, til, til vand. Jeg ved ikke helt, når man kan se det på kamera, men det ligger faktisk ud over bordet her nu. Ja. Øh, fordi jeg lige skød på Christoffers kop, og så, så ja. blev den splattet ned til tusind stykker. Ja. Og jeg vil sige, at øh, jeg kan ikke smage de der orbis i min kaffe. Nej. Det, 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 der er ikke noget smag eller noget i overhovedet. Vi fik endda at vide øh, derude, at øh, da vi var skud med de her, at der er nogle gartner som kan finde på at bruge det her til bed, så man bare drøsse, drøsse de her vandkugler ud over, fordi at så vander man sådan langsomt sin blomster ja. med, med, de her kugler. Det ved jeg, ikke. jeg har ikke. det har jeg ikke googlet, om det passer, men det lyder da Klausibelt. Skal jeg så ikke lige fortælle lidt om de her selvlysende kugler, okay. når vi nu er ved kuglerne. Der er noget der hedder Starfire. Gel Blaster Starfire, der er 10.000 en, en pakke her. det er noget der taler til mig, fordi jeg kan godt lide ting der lyser i mørke. Det er nok sådan 80 så ting, ligesom uh scare glow fra fra He-Man eller uh, Ninja Turtles legetøj, der kan lyse i mørke. Uh, så sætter man sådan en Starfire lyskilde på toppen her. Den giver øh, noget, noget UV-lys, øh, vil jeg tro, som får, får kuglerne til at lyse i mørke. Så det vil sige, at man monterer sådan en her ovenpå og hælder selvlysende kugler i. Så ligger de deroppe og trækker lidt, øh, lidt lys og bliver selvlysende. Og når de så bliver skudt ud, og hvis man har sådan en aftenkamp, så skyder den simpelthen med, med selvlysende kugler. Kunne man ønske så, at de lyste endnu mere i mørke? Ja, det, det kan man jo altid, men, øh, men det er en ret fed feature. Det, det, er ret sjovt. Skal, man skal også lige sige, at det, den der Starfire, vidste du dem, øh, den der, ja. Den her, som sidder og belyser dem, altså den, den sætter man selvfølgelig bare på. Ikke? Så skal vi lige skulle vise det? Mm, det kan vi godt. Ja, den skal her på toppen. Ja, vi skal bare lige have den der af først. Mm. Jeg kan lige tage Starfire Activatoren ud, som den hedder. <laughs> det er nogle fede navne. jeg har, <laughs> har så mange, ja. <laughs> så mange navne. Uh. Så se her. Her er der en Starfire Activator. Den lille lille dem, man glider på toppen. Og de her tørre kugler bliver så til. Øh, hvad hedder det? Øh, kugler, man kan skyde med. Øh, Gellets hedder det, hvis jeg skal være helt korrekt. Ja. Yeah. Og den. Øh, den synes jeg fungerer hen ad vejen. Altså den fungerer sådan langt hen ad vejen, men ikke sådan måske. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har det bare sådan med selvlysende ting. Jeg har lyst til, at det er som en lampe, ikke? og det er det jo ikke. Man kan se dernede i, når tænder ja. og slukker, at øh, der kommer noget, noget, noget lys ja, noget, på de her kugler. UV-agtigt øh, lys dernede. Men man kan altså også, når man har fyldt den her op, så lige tage en lommelygt og lægge ned oveni og belyse dem. Mm. Så får man samme effekt, og så kan det her bare være supplerende. Ja, så, at, ja. ja det kunne at, man at selvfølgelig de lyser. Og, og hvis man alligevel skal bruge dem om aftenen, jamen, så har man mm. jo god tid til ligesom at... Jeg har faktisk endda set, at man kan få øh, lommelygter, som sender øh, UV-lys ud. Og hvis man har sådan en, så supercharger man jo sin... Øh, det må man gøre, ja. sin, sin, selvlysende ja. ting. Ja. Læg mod dem, eller sæt mod i solen ja. om dagen, inden, at de, øh, inden man skal have bruge en, dem. Og en aftenkamp. Ja, ja. fordi at så, så, de, så lyser de altså ret kraftigt, og det, det, det gør det jo kun sjovt. Jeg synes bare, det er sejt at de har et, et noget, man kan, altså man kan tage den her af, som ellers normalt sidder på, ja og sætte en helt batteridrevet dims på, som ly lyser på de her kugler. Det er ret sejr. For at lege om aftenen. Jeg synes altså, det er, det er, det er ret... Det, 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 det måske det, der overrasker mig mest egentlig med hele det setup, vi, vi, har, vi har fået, fået selvsendt her, det er, at det det er ret gennemført. Det er det ja. Hvor mange dem der er til? Altså de har jo der det det blå kugler, man kan få grønne kugler. Mm -hmm. øh, man kan få øh, de selvlysende kugler, Lille øh, lilla kugler som vi viste her. Lilla kugler ja, som som øh, vi har skudt lidt med herinde. Mm -hmm. Altså mm -hmm. det, det det er helt sindssygt så mange altså den der lommelykt man kan sætte foran. Ja. Altså jeg synes bare det er det er ret det er ret godt øh, tænkt at ja. det der med jamen hvis vi skal lave nogle øh, nogle action sports -våben, der kan skyde med noget, jamen så skal det også gør os ordentligt. Præcis. Øh, og ja. vi skal have det med. Vi skal også snakke om portalen ja, her. Ja, fordi det er noget af det, jeg tænker med sådan opfindsomheden her. Ikke? Fordi noget af det, vi testede, da vi var ude og besøge gelblaster, det var jo egentlig øh, sådan et telt øh, en, en mulighed for at skyde til måls. En digital ja. mulighed for at skyde til måls. Ja, de havde så seks hængende, ikke? Ja. ja. Og det her, det er sådan en, øh, en plade, som man kan købe og, til, som taler med mobiltelefon. Yes. Der er simpelthen en mulighed for at koble sin smartphone op til, til en pladen, som ser sådan her ud. Skal vi ikke lige tage den ud? Jo, jo lad os få den ud. Og der øh, inde i den, <coughs> øh, eller i, i, i pladen her, der er der simpelthen en sensor, som kan fornemme, om man rammer eller ikke rammer, og så sender den den data ned til telefonen. Det er egentlig ret smart tænkt, øh, fordi så kan man begynde at spille to, eller man kan konkurrere med sig selv. Man kan hænge den øh, op på en væg, eller man kan den har den også ben, så den kan stå. Det synes mm -hmm. jeg er ret smart. Det er meget smart. Æh, det her det er selvfølgelig ikke noget, at hjælpe har Der anbefaler, øh, det er bare mig, der er en dårlig far, så at sige, at jeg har en 2,5-årig en knægt derhjemme, og det her det er hurtigt blevet hans øh, yndlings-pastime. Øh, tror jeg øh, godt, vi kan... Det skal Kon... man ikke... Do, don't do that at home. Der kan vi konkludere, at han er ikke 14. Han er ikke 14, men jeg har en 2,5-årig, og, en halvårig, og øh, han altså under strikt supervision af sin far. Så har vi øh, rendt rundt, og, øh, og han har fået lov til at skyde til mål. efter den her. Uh -huh. Det synes han er skide sjovt. Ja. Æ, så jeg har hugget min telefon op til den via Bluetooth. Ja. Full disclosure. Det er alt sammen ret nyt her. Jeg har ikke kun for den her til at virke hver gang Ej, okay. med min telefon. Det, jeg har, det, det er som om, den har sin eget liv nogle gange. Okay. Så har så jeg simpelthen ikke kunnet connecte min telefon til den. Æ, øh, jeg har taget min iPhone frem. Jeg har en, en Pixel øh, 8 Pro, mm. som jeg har prøvet med. Mm. Nogle gange virkede det, nogle gange virkede det ikke. Okay, jeg vil sige sådan vi var ude øh, hos, øh, altså hos ja. og prøvede det. Der der virkede det. Der virkede det. Så. Altså, der, jeg tror der var en enkelt gang, hvor han lige genstartede sin egen app, fordi ja. at, at, men, at den var stoppet med at reagere. Men, men det, ud over det, det, sådan er det med Bluetooth-produkter nogle gange. Men men, ja. jeg jeg har haft lidt øh, øh, Lidt held og lidt uheld med den. Men mm -hmm. når den altså selv når den ikke virkede, så havde min søn det sjovt med at bare skyde efter den. Mm -hmm. Men men den, når den så virker, så er der så forskellige spil på den app, som man kan spille, hvor at når jeg ved, ikke, om man kan se det her. Øh, jo, den mm -hmm. har de her forskellige lysende, og og når den har alle de her felter, og når der er så en specifik en af dem der lyser op, jamen så er det den der skal ramme. Ja. Så er det den der skal ramme, så er det den der skal ramme. Ja. Hvis man så rammer for, forkert, så lyser den så rødt heroppe. Yes. Det er altså ret sjovt. Det er virkelig smart. Ja. Altså det, jeg synes det er en fed idé. Det er også en god måde at forlænge lejen lidt på. Altså, så det ikke er kun, når man er ti mennesker samlet, som alle sammen har produktet, yeah. men at man også kan altså, bare, bare være to, eller og være en selv. Man kan skyde lidt til mål, du ved, og, og, og man kan gøre en konkurrence ud af det. Altså, ja. det, det. Sådan er det jo gerne, især med, nu ved jeg ikke, om alle unger har det sådan, men især min, min søn, mm. øh, han elsker, når, når der er lidt, går lidt konkurrence i den, ja. hader at tabe. Elsker at det, ikke? Ja. Øhm, og, og, så, så det der med at stå og skyde til måls, det, det, der er ikke noget bedre. Og så, altså, så præcis som jeg faktisk synes, de er, begge mm. to. Især når man lige har skudt sig lidt ind, dem. De, de dykker jo lidt efter mm. tidning. Øh, så skyder de faktisk ret præcist. Ja. Altså man kan ramme inden for sådan et område her. Ja ret ofte. Ja, ja, ja. Ja, så kommer men, der lige det single one, som flyver ja. helt ud til venstre eller ja. højre, eller, eller andet. Ikke? Men ellers, så er den faktisk jeg er lidt overrasket over, hvor præcis de er. Ja. Vi satte den her op, vi har et, øh, et basketmål om i vores baghave, mm -hmm. der satte vi den op oven på bagpladen. Nå, ja. Og der kunne man ligesom se, jamen, fordi der er den der firkant, man ligesom normalt skal lave lægeopsig, yes, yes. der var ikke noget, der havde ramt udenom den firkant. Ja. Okay, det er de har alle sammen ramt indenfor. Det synes jeg er ret godt klaret, i forhold til at den skyder med nogle... Altså, mærkelige, vandfyldte gelat kugler ja. af, af, en eller art, ikke? Øh, ja, som vinden burde kunne tage i løbet af ingen tid. Som, eller... jeg, jeg vil virkelig gerne have skilt den ad øh, på åben kamera, men det viser sig, at øh, på trods af, at jeg har haft tonsvis af værktøjer, så har jeg kun to skruetrækker, og der er ikke nogen af der er små nok. Ja, sådan er det. Men altså, jeg kan se, hvordan den virker. Det er bare, altså, den, den har en lille skubber hernede, ja. som du kan jo se hernede, ikke? Ja. Som kører tilbage, når du trykker, bum, og skyder fremad. Yes. Øh, så det er lidt lufttryk sammen med noget, noget almindeligt Og der skub, er smæk skub. på. Der, der er bare smæk på. Ja, det er der. Du kan også mærke, når du... Ja. Der kommer altså et godt lille lufttryk ud af, ikke? Ja. Altså, jeg, jeg ved ikke, altså hvis jeg skal sige noget omkring det her, ja. ikke, hvor jeg sådan tænker, ej, lige her, der ville jeg ønske, at det var gjort på en anden måde, mm -hmm. ikke? Så er det, at hvis vi... Altså, hvis jeg har det her gevær heroppe, ikke? Ja. Og sigter hernede af og prøver ligesom præcisionsmæssigt at ja, nu line det jo op. skal vi der sidder sådan en her ovenpå. Det er jo det. Så har jeg en, en dunk ja. siddende her, som ligesom dækker for... Altså sådan, hvis for det, det virkelig, hvis ja, ja. virkelig, skal være præcision, ikke? Der vil jeg jo ønske, at den kunne trække kuglerne opad ned, ned fra. Men det ved jeg også godt, at det giver ikke nogen det, mening. Det bliver svært, ja. Fordi ja. Det, det, det er sådan som det virker, det er jo det er, det er tyngdekraften, der ja. får kuglerne til at falde ned i hopperen der, som som skyder dem fremad. Ja, så hvis Blaster's i Texas hører det her, så vil jeg hellere nærmest ønske, at den sad altså i en skrå ja. stilling indad her på siden, sådan så jeg kunne sigte den. Det kan være, der kommer en pro-model senere. Kunne man forestille sig, ja. ja. At den, altså, enten at hopperen her, eller hvad skal man sige, magasinet, enten sad skråt på, ja. eller at den sad lige på, og så rent altså sådan Call of Duty-style, så sad sigtekoren lidt skråt på, så du gik rundt sådan der. Jo, det, det ville jo også være smart. Det vil også være smart. Prøv at, der, vi har masser af gode idéer. Det, det. Jeg siger bare, at øh, der er et eller andet over det der med, fordi man bliver så grebet af det, og man ja. vil så gerne ramme, for eksempel sådan en skive helt præcist. Ja. Det kræver noget tilvænning. Det er ikke, fordi man ikke kan lære det. Man, man vender sig jo bare til det. Men det er bare lige i starten, da jeg fik den op her, der tænkte jeg sådan, så skal jeg sådan nærmest du ved, kigge forbi, men man finder jo sin linje jo. Ja. Det, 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 altså, det kan der så gøre. Jeg vil bare lige sige det. Ja, ja, men altså, er det, jeg, jamen det er generelt så er vi fuldstændig enige. Altså, jeg er jo ikke... Altså, med fuld auto, som de her jo har... Øh, mm -hmm. Der kommer mange kugler ud. Ja, det så, så føler jeg ikke så stort et behov for det der øh, sigtekorn. Det, det, vi skyder os ind stille og roligt. Ja, men, det, men jeg vil give dig ret i, bare sådan for looks sake... Ja. Så kunne det være ret sejt at rende rundt sådan. Det ville det. være ret sejt, ja. Det ville se rimelig cool ud. Og så især fordi, jeg, jeg, jeg spiller meget Call of Duty uh, Modern Warfare for tiden. Mm. Uh, uh, hardcore, selvfølgelig. Selvfølgelig, uh, det er uh, multiplayer, hvor at der er sådan en natbane, hvor at, der kan du ikke bruge sekunder, fordi det, du ser igennem uh, infrarødt. Mm, mm. Og det kan ikke kigge sådan lige sådan, så holder han den sådan, sådan der. Sådan. Mm -hmm. Det er en god idé, Kristoffer. Jeg, jeg tror, der er et eller andet der, man, man kunne arbejde videre med. Og så vil jeg også sige, at når man bor i lejlighed, som jeg gør, og ikke har en have, ligesom du har, yes. så er der altså et eller andet over det der med at gå ned i sin baggård fra sin lejlighed og begynde at skyde, hvor alle kan høre en. Jeg har følt det som værende en lille smule grænserudskridende, <laughs> at stå dernede. Jeg vil sige, selv i vores baghave, der, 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 vi har prøvet at holde det til sådan en halv timers hmm. leg af gangen, fordi at, at der, altså, jeg vil sige, den her... Den larmer lidt, og det... den her... Den larmer ja, også lidt. Det er så en hæftig lyd. Det, der, der, er, der er, man skal helst, øh, jeg vil sige sådan, for, for naboerne, så skal man helst være lidt væk fra det. Men altså, vi, ja. vi har, har hovedsageligt brugt vores, vores baghave. Øh, på trods af, at vi egentlig har en skov, vi sagtens skulle være rendt rundt og leget i. Jeg bliver altid bare lidt nervøs, fordi der render der tit, folk er tit ud og går tur med deres hunde. Og oh, ja, okay, <laughs> ja. ikke er ikke have problemer med nogen, Nej. jeg har kommet til. At Nej, men det er jo også det, altså på afstand kunne man tænke, har de tænkt sig at lade alt det her ligge og flyde? Har de, har, har de ikke tænkt sig at rydde op efter sig selv? Men det skal man jo egentlig ikke med det her, fordi det jo netop bare forsvinder. Ja, og jeg vil sige, nu har jeg, øh, jeg og mine tre unger, hmm. har rent rundt og skudt hele vores have i jeg kan ikke fortælle dig, hvor mange, især her på efterårstiden, hvor bladene ryger lidt nemmere af. jeg ja. har sådan en busk, hvor det brrr, så ryger alle bladene bare ja. af. Ikke? Æ, og øh, hele vores, altså når vi, når vi har været ude og, og, og skyde med dem her, så er mm. hele vores terrasse er fuldstændig ja. overhældt med Smæst. mos. Ja. Og når vi kommer, at hvis det bare holder tørt, Selvfølgelig, hvis det begynder at regne samme aften, ja. så bliver det liggende. Ja. Men hvis det bare holder tørt, så tørrer det fuldstændig ind, og så blæser det stille og roligt bare væk. Ja, så, så er det, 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 det gans. Ja. Jeg kunne bare forestille mig, at folk øh, i en park eller i en skov, der kommer gående med hunden, ville tænke... Hvad helvede er det her for hvad, noget? Hvad har I tænkt jer med det her? Det er jo ud over det hele nu, men det må man jo så forklare dem. Ja. De uindvidede. At de, øh, jeg, jeg vil også sige, at... Øh, Ja, det er, fordi det er, fordi der er man lige nødt til at have noget, noget dokumentation med at sige, hey, det, det er altså, det bryder ned af sig selv, det mm -hmm. her, der, mm -hmm. det, det, det sker der ikke noget ved. Men det er sjovt, det, altså jeg synes, det er, det er en fed idé. Jeg, ja, jeg er ja, meget jeg... spændt på, hvor det er her er på vej hen. Ad. Og man hører jo også lidt på vandrørene, at øh, nu har det den her form, ja. der findes andre former, og der kommer andre former. Ja, jeg, har, jeg, har, jeg, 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 jeg tør ikke sige hvad endnu, men, øh, men øh, fordi det ved jeg simpelthen ikke, om jeg er, er en ting... Men, men jeg ved, at de hjælpladser er gået i samarbejde med nogen. Nogen. Lad os nogen, bare sige det, nogen. Og, og der kommer mere. Ja. Der, der, der måske øh, kommer til at være sådan noget, som jeg rigtig gerne vil have fat i. Ja, det kunne jeg godt forestille hurtigt. mig. Da jeg hørte om, hvad det var, der tænkte jeg, at det er en Troels møller -form. Det lyder sejt, det der. Ja, meget. Øh, ja. <laughs> så ja, så det, det, det er jeg slet ikke i tvivl om. At det, det, øh, jeg, jeg er bare overrasket, fordi jeg troede faktisk ikke at man, ikke, jeg, kan, jeg kunne ikke forestille mig at give min søn en, nogle hardball-våben i nej, hænderne nej, og sige, gå nej, ud nej. og leg med dem her. Nej, præcis. På trods af, at det gjorde min mor og far. Altså, ja, de var der, pisse ligeglade. Der var noget andet i vandet dengang. De ligeglade, men de regnede med, at jeg det, det har jeg styr på, mm -hmm. det, og man skal have sikkerhedsudstyr på og alt det der. Men jeg vil simpelthen ikke stole på min søn til at huske, at man skal have sikkerhedsudstyr på, og slet ikke nok til at kunne modstå et hardballskud. Nej. Men det her... Altså... Fordi at øh, når du køber sådan en her, eller køber sådan en her, øh, så følger der et par sikkerhedsbriller med. Det er mega fedt. Er inde i æsken? Yes, her? der er et par sikkerhedsbriller med. Ikke dem her, ikke de her, de er selvfølgelig nej, nej, nej. sådan lidt mere deluxe. Nej, det er rigtigt. Nå, ja, men der, der er, er simpelthen det. sikkerhedsbriller med, øh, hvilket er ret fedt. Jeg kan lige åbne, jeg har fuldstændig øh, svigt ud, det er rigtigt, der er. Nu kan vi lige åbne op her. Jeg tror, de ligger, er det under den her? Nej. Der er en, øh, en rem også til at have den over skulderen. De ligger simpelthen lige der. Der, ja, vi har dem her. Øh, der så der er, er simpelthen sikkerhedsbretter med de våben, man eller de, de, de legetøjsvåben, man køber. Uh -huh. Og det synes jeg altså plastikvåben Jeg synes bare det er sindssygt godt, fordi det betyder når du kører, hvis du køber en gelblaster search XL, eller du køber en gelblaster search, uh -huh. jamen du har alt hvad du skal bruge i pakken. Du, du får nogle gellets med som allerede er lavet. Uh -huh. Er det et godt look? Kommenter. Du har subscribe like hit the bell Åh <laughs> oh shit du ser, det ser skide godt ud. Tak. Men du får tak for, altså du, tak for de positive du, kommentarer du får jeg kan både, mærke både. <laughs> du får både... Oh my god. Du får både jellats uh, med som allerede er lavet, uh, du får jellats med som du kan lave. Uh -huh. Og så får du også et par sikkerhedsbriller med, så du kan, du kan tage dem direkte med ud i haven, og bare begynde at fyre løs. Og et USB-C-kabel til USB at, op. at op med. Det, øh, og, og nu det her, det er jo den her Gel blaster Search XL, du har fået. Det er, jo, det er vist nok night edition. Jeg mener også, den kommer uden, du får det her Starfire noget med, ja, så den ja. kan lave selv lysende kugler af sig selv. Ikke? Der er meget øh, i den her kasse. Her. Jeg, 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 jeg synes sgu, det, det er ret godt. Uh -huh, uh -huh. Altså, især for et produkt, som er... Altså, det er jo stadig splint og det her. Det er det, ja. Og... Æ, når først man ligesom har købt sig ind i økosystemet Så det der med at man skal ud og købe de her Jeg kan bare næsten Fordi jeg også er far Jeg kan næsten høre mig selv sige til mine børn oh, Så skal vi ud og købe nye batterier Eller nye gelets gel, gel og sådan noget yes. Men de er heller ikke sådan tæske dyre for 10.000 kugler ja, Jeg tror det er 59 kroner For ja, en pakke med 10.000 10. i ja. ja, ja. øh, Jeg skal så ikke lige kunne sige Jeg har ikke set de her Starfire nu Det er dem der kan lyse i mørk Om de koster mere Nej men, men, i hvert fald, hvor man de tænker, det, det er cirka det er 59 kroner. Så når børnene kommer løbende og siger, vi bliver nødt til lige at tanke 10.000 mere op, så er det ikke mere end 60 kroner. Altså, det er ikke sådan noget med... Nå, nej, nej, nej. Nu har man købt sig ind i økosystemet, og så koster det spidsen en jet, hver gang man skal have nye kugler. Og sådan 10.000 kugler, de holder, tænk, de holder til en god halv time, 45 minutters leg. Ja. Øh, det, det, er der ikke nogen tvivl ja, om. hvis man virkelig bare... Ja. Ja. ja, Og det, det gør man... Det, det er faktisk en sjov ting. Fordi i alle de år, jeg legede hardball, der har man et lille magasin. I hvert fald, du, jeg havde kun pistoler, jeg rende rundt med. Der har du et magasin på yeah. 20 kugler eller det sådan noget. Det kan jeg godt huske. Og så skulle man poppe det ud, og så skulle man trykke de der kugler. Ja, ind. men jeg havde så sådan en speedloader, så det var... Oh, smart. Men, men man, man, man sparede lidt på ammunitionen. Ja. Det her, ikke? Åh, oh, ja. Altså, jeg, ja. jeg render ud sådan her. Ja. Øh! Og, bare, og bare går amok, fordi ja. at, at man du føler egentlig ikke rigtigt. Altså, men igen sådan en her, at altså, der er mange kugler i, så man det føler ikke rigtig, at tænker at løbe tør, og sådan Nej. lige med det samme. og det er også det, der, jeg synes, der gør det her, det er så væsentligt anderledes end for eksempel øh, skumhætter, man skyder med, eller de yeah. plastikkugler, du snakker om. Det, det, det er noget andet, det her, du kan bare du kan trykke den af yeah. på en helt anden måde. Man kan give den lidt mere gas, og, ja. det, er, og det er også lidt nemmere at sætte forhindringer op, øh, mm -hmm. fordi at, øh, ikke, ikke jeg har ikke tonsvis af forhindringer stående, som jeg gerne vil have, vil gå går i stykker. Mm -hmm. Og det ville det gøre, hvis, hvis vi havde noget, der skød med noget, der var hårdere end det her. Ikke? Yeah, yeah. Vi, har, øh, vi, har, øh, vi har nogle spondplader og sådan lidt, som jeg så kan sætte op, og så har vi noget, noget at gå i dækning bag. Du yeah, ved, ikke? No, ja, nå ja. Da, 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 da. ja. Altså, så, øh, så, men jeg vil helst ikke have, altså det er jo ikke noget, jeg vil skyde med noget hårdere på, fordi så mm. går det i stykker, så jeg, jeg skal også bruge det igen i morgen. Yeah, yeah, yeah. Så ja, jeg må indrømme, jeg, jeg synes, det var sjovt, da vi var ude og prøve det, yeah. ude hos Shell men altså, the real fun began, da vi kom hjem. Ja, det, ja, ja om, om, ingen tvivl, fordi da vi var derude, var det en, en test, vi skulle lige yes. smage på det, hvad kan det her, hvordan fungerer det, men, men du har fuldstændig ret i at, at være et hold eller en familie. Øh, jeg forestiller mig som barn at tage ud efter mørkets frembrud med mine venner, ned yes. på en kæmpe fodboldbane, eller ud yes. i en skov, eller sådan noget. Og kæft, det vil være godt. Det jeg vil lige ja. sige, at nu, jeg ved ikke, om vi er den liggende her, men det skal også lige sige, altså, de har jo lavet de her ting, til at man skal kunne tage ud og lege med dem om aftenen. Ja. Så ikke nok, med de har lavet de her selvlysende ting, øh, selvlysende gelets, og de har en lommelygte foran ja. på et de gevær. Yes. Øh, den her, ja, den, kan den, kan du, den kan du pille af, og så, kan du, så har du den liggende nede i kassen, der sådan, og så Det kan du her. sætte den her ring på, uh -huh. som er selvlysende, uh -huh. øh, som jeg jo synes, altså, rent taktisk set, kæmpe fejler. Næh, Fordi... Så kan man se i mørket, ikke? Ja, ja, men det er også men, ret fedt, jo. At... Men det er, det er en sjov idé at, ja. at lave noget, som er selvlysende, som man, man kan tage på hovedet, Så man kan se hinanden, så det ikke bliver død kedeligt at rende rundt. Og jeg, sådan, ja. Nå, jeg kan ikke finde nogen. Øhm, så det, igen, det, er bare, det virker bare som om, at de sådan tænkte, okay, jeg skal ikke kun sige, når nu næste runde af produkter fremkommer, version 2 kommer, mm. om mm. de så kommer til at inkludere lige så meget i pakken. Men de har i hvert fald været fast besluttet på, at hvis man går ud og investerer i gelblaster nu. Ja. Yeah. Jamen så får du det du skal bruge. Yeah. Lige meget om du køber øh, en pistol eller et gevær eller yes. eller what, ikke? Altså så er du klar til at komme i gang med det samme. Jeg synes altså det er ret fedt. Jeg har, jeg har virkelig hygget mig med det. Både både jeg skyder efter min ældste søn, men også <laughs> også jeg skyder efter øh, efter. Han har også skudt efter mig, Christoffer Disclaimer nummer 4 <laughs> Don't do that at home øh, um. Næste gang jeg skal have det sjovt med det her Sådan for alvor, ikke? Ja yeah. Drengetur til Sverige Ja, yeah, mand mm -hmm. det, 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 det er så sjovt ude, ude, ude ved Ødegården Ja yeah. og, øh, og så øh, lå det et par spande op af det her Og så når mørket falder på Og man har øh, de her selvlysende kugler og, Ej, det, ja, prøv at høre ikke et øje tørt. Jeg, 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 er på. Og det skal hurtigt, jeg siger, at de der selvlysende kugler, de er godt sendt, når det bare bliver en lille smule mørkt. Mm -hmm. Fordi har, vi har stået og skudt med dem derhjemme, når det bare har været en mindre kugler, og det er begyndt at blive bare sådan, du ved, lidt mørkt. Ja. Du kan ikke se, hvor du skyder hen. Nej. De forsvinder bare. Ja. Uf. Men så, så ja, det, jeg, har, jeg har haft det så sjovt. Jeg kan, jeg kan kun anbefale, hvis man har, hvis, Jeg vil sige også, nu, nu, nu bor jeg i lejlighed. Øh, ja. jeg, jeg har have, og jeg har skov tæt på. Jeg ved ikke, om det er et must, men jeg, jeg synes, det er næsten lidt. Mm -hmm. Man skal have noget lidt plads at lege på, eller Enig. kunne gå et sted hen i hvert fald. Og man kan skyde indenfor, men alligevel har jeg lidt mere lyst til at gå ud af min lejlighed og skyde, end at stå derinde og... Igen, de forsvinder selv, ja. så at sige. Eller det er jo ikke, fordi de forsvinder, men de bliver til de er små, det bliver så meget mindre at dele, meget ting, ja. der er mindre end det her, ikke? Ja. Ja. Når, hvis de smadrer fuldstændig over Men det skal stadig lige fejres op, hvis du laver det indendørs. Ja, det, det, det øh, også. Altså, ja. Så jeg, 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 er heller ikke, vi har heller ikke skudt med mindre, indendørs, mm -hmm. vi har gået ud i haven. Men jeg synes, jeg synes det er lidt et must, at man bliver nødt til at have et sted, man i hvert fald kan gå hen ja. og, og lege med det. Hvor det er okay at være, hvor, man ikke, hvor der ikke kommer uforbarne mennesker forbi og, og og lige pludselig er en del af, <laughs> af mm -hmm. kampen. Fordi det er virkelig, virkelig sjovt. Og jeg ser det også som, øh, en, som du selv sagde, en god mellemting mellem noget, noget der, der skyder knap så hårdt, og noget, der skyder meget hårdt mm -hmm. end det her. Mm -hmm. øh, og noget, som jeg tør stole på, at mine unger kunne, kunne tage ud selv og lege med. Enig. Øhm, Enig. Det, det, ja. det eneste, der kan bekymre mig lidt nu, ikke? Ja. det er, at nu er det her øh, flyttet ind på kontoret, og vi sidder ikke forfærdeligt langt fra hinanden, og jeg har ryggen til dig når jeg arbejder. Jeg ved godt, hvor, hvor det bærer hen. af. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Og det er jo ikke, fordi du har indbygget beskyttelsesbriller på. Nå! Du har jo briller. Jeg skal til at have beskyttelsesbriller Brille i nakken. Jeg kommer med sådan en... Øh, en på hver dag. Ej, det kunne jeg da aldrig finde på. Det kunne du rigtig jeg meget finde Jeg er et sødt og rart menneske, som slet ikke... Øh, altså, nu hørte du, jeg har jo næsten ikke skudt efter min egen søn. Tak fordi du så med på vores program. Jeg håber du kunne lide, hvad du så. Hvis du kan det, vil du også kunne lide en af de andre videoer, vi har her på kanalen. Og husk så også at abonnere og også trykke på den der lille klokke, så du får besked, hver gang vi har lavet noget spændende.